jeg var 12 år til jeg var 16 år, der havde jeg et misbrug med alt fra hash til kokain. Mit misbrug startede med, at jeg var 12 år gammel. Og jeg kunne godt lide at provokere lærerne lidt, og jeg blev smidt ud af den ene skole efter den anden skole. Så kom jeg på efterskole, og der fandt jeg også de forkerte typer og begyndte at ryge lidt hash og sådan noget. Og i starten var det jo bare små ting, jeg gjorde forkert. Da jeg så blev smidt ud af efterskolen, der havde jeg ikke rigtig noget at lave det første halve år, så der fandt jeg hurtigt det forkerte miljø at gå i, og det gjorde så, at jeg kom stødte ind i en masse forkerte mennesker og bandemiljø og så videre i Silkeborg. Og så udviklede mit misbrug så bare derfra for at gå til hash til at være alt fra kokain til ecstasy, og det blev vildere og vildere. Og tingene blev vildere og vildere, indtil at jeg kom over og bo ved Søren Lynge over på Ungdomsproblemer. Efter det der tog mit liv en kraftig drejning, og jeg stoppede alt den hårde kriminalitet og med at tage stoffer og ryge hash og så videre. Siden det der har jeg fået mit eget arbejde, fuldtidsarbejde på noget, der hedder X-Systems. Jeg har startet egen virksomhed op på noget, der hedder Body and Style. Og nogle gange så holder jeg foredrag med Søren Lynge. Audio Jungle. Audio Jungle.